Ja, det er en følelse, jeg aldrig nogensinde har haft før i mit liv, det jeg står med nu. Skuffelse. Virkelig, virkelig skuffelse. Og det er jo mærkeligt, fordi vi vidste jo godt. Vi vidste jo godt, at vi har været op imod planlagt spil. Vi har været op imod, at man, inden vi overhovedet gik i gang med de her forhandlinger, havde besluttet resultatet. I har gjort alt, hvad I kunne under 4 ugers lockout, for at prøve at vise, at lærerne de vil undervise. Lærerne de vil den gode undervisning. Vis os nu respekt, vis os nu tillid. I har gjort alt, hvad I kunne. Men de har været tonedøve. Det her har simpelthen været planlagt på forhånd. Det vi har fået, det man sidder og behandler derinde nu, det lovforslag, det er indholdsmæssigt en tro kopi af det gymnasielærerne fik hævet ned over sig. Prøv en gang at tage sådan et enkelt element, som man burde mene var fuldstændig ligegyldigt. At vi har prioriteret overenskomstmidler, sådan at vores ældre kollegaer har en nedsat arbejdsmængde. Det har vi valgt, fordi vi synes, det er en måde, vi kan blive længere på arbejdsmarkedet på. Hvad er begrundelsen for, at de skal pille den væk? Nu skal vi i stedet for have løn, og vi har ikke bedt om det. Men KL har krævet det, Moderniseringsstyrelsen har krævet det, og derfor gennemfører man det. Fuldstændig ensidigt arbejdsgiversynspunkt, som man bare lovgiver igennem nu. Og sådan er det hele vejen igennem. Nu vil I se Mette Frederiksen og statsministeren stå og fortælle, nej, vi har taget udgangspunkt i tjenestemændenes arbejdstidsaftale, for det har lærerne selv foreslået. Nej, vi har ej. Vi har for at undgå den her konflikt strakt os rigtig, rigtig langt og imødekommet nogle krav, som vi synes var helt håbløse i forhold til at lave den gode skole. Men for at undgå konflikten, så siger vi, så tager der udgangspunkt i de arbejdstidsregler, der gælder for 80% af de statsansatte. Vi har overhovedet ikke bragt det på banen i kommunerne, men nu skal det altså også gælde i kommunerne. Men så piller man lige præcis de elementer ud, som for alvor betyder noget. Man skal have en årsnorm i stedet for den norm, der ligger for alle andre statsansatte. Man kan ikke lave de lokale aftaler, som man kan på alle andre statsområder. Og det er bare sådan et eksempel på, at man ensidigt har fulgt Moderniseringsstyrelsen, der har til huse, eller Finansministeriet har til huse der, Moderniseringsstyrelsen der, ja, at man til fulde har fulgt dem. Ved I, hvad det de siger behandler derinde? Det har Moderniseringsstyrelsen skrevet. Altså dem, vi har forhandlet imod, de siger og skriver det. Vi er end ikke blevet taget med på råd. Det er da en mærkelig måde at agere på. Jeg har snakket med flere af jer hernede, og en spurgte mig om, har vi tabt, Anders? Og så siger jeg så, ja, vi har tabt. Men vi har altså ikke tabt vores selvrespekt. Og det håber jeg virkelig, vi kan være enige om. Vi har kæmpet så godt for overhovedet. Det er faktisk helt afgørende, at vi ikke har tabt vores selvrespekt. Det er det for os selv, men det er det også fordi elever og studerende, vi skal ud og tage ansvaret for bagefter. Hvis vi kommer på mandag uden selvrespekt, uden tro på vores egne evner, uden det engagement, der skal til for at give eleverne god undervisning, så går det virkelig skidt i det danske uddannelsessystem. Det har de ingen fornemmelse for overhovedet. Det her, det er økonomistyring, økonomistyring og økonomistyring. Og som jeg også har sagt på tidligere demonstrationer her, begreber som kvalitet, engagement og dygtige lærere, det tæller overhovedet ikke. Når vi så oven i købet skal have det her fremstillet som om, at man har fundet en middelvej mellem arbejdsgiverne og os, så er det jo af en eneste grund. Og det er fordi, man skal prøve at få den brede befolkning til at tro, at sådan er det. For et ensidigt indgreb fra en SFR-regering, som kun tilgodeser arbejdsgivernes ønsker, det er selvfølgelig ikke populært. Men jeg synes, vi skal kalde det, hvad det er. Det her det er ikke et indgreb, det er et overgreb.
håber, at vi, når vi lige får sundet os lidt, at vi formår at få vendt den tomhedsfølelse, som fylder os rigtig meget lige nu. Og så prøver at tænke tilbage på det engagement og den begejstring, som I har udvist i 4 uger, på trods af, at I har været udsat for en fuldstændig urimelig behandling. Hvis vi kan fortsætte det, hvis vi kan tage ansvar, når vi kommer tilbage på skolerne, så vi er med til at sætte en dagsorden, så tror jeg på, at vi stadigvæk har en enorm styrke. Fordi det er jeres indsats ude i den daglige undervisning, der er helt afgørende for, at skolerne lykkes. Og det kan nok så meget ledelse og nok så meget økonomistyring altså ikke ændre på. Det er jeres engagement. Og hvis vi i fællesskab begynder at stille vores krav og sige, hvad er det, vi gerne vil med vores skoler? Hvad er det for en ledelse, vi gerne ønsker? Hvad er det for en opbakning, vi ønsker fra kommunalbestyrelsen? I stedet for at sidde og vente på, at kommunalbestyrelsen skal finde ud af det, så tror jeg på, at vi kan bruge den styrke, vi har udvist de sidste 4 uger, til at sætte en ny dagsorden. Men det, vi skal have fokus på, det er gode muligheder for at lave god undervisning. Det er det, der flytter noget. Tænk, mens vi har haft den her konflikt, hvor KL har lockoutet jer, så har der været 2 af de største forskere, mest respekterede forskere i Danmark, og fortælle noget om, hvordan skaber man god skole. Var det, at lederen skulle lede og fordele arbejdet og bestemme alting? Var det, at vi skulle have økonomistyring? Nej, det var, at der var god rum til lærerne. At lærerne havde mulighed for at samarbejde, at lærerne havde mulighed for at være i dialog og udvikle undervisningen i fællesskab. Det var langt, langt vigtigere. John Hattie fra New Zealand, han siger jo omkring den her heldagsskole, det er da vanvittigt at bruge ressourcer på. Det var da meget bedre at bruge ressourcerne på at få dygtige, engagerede lærere. Det er det, der flytter noget. Nu må vi lade vores professionelle stemme lyde endnu højere, og vi må lade det lyde i fællesskab. Vi har oplevet et fantastisk sammenhold. Internt i organisationerne, men også på tværs af organisationerne. Vi har haft et samarbejde omkring den situation, vi har stået i, og det skal vi altså blive ved med at bruge. Det er os, som skal være inde og give stemmen. Nu må vi stoppe med, at det er nogle teknokrater og nogle teoretikere, som er langt, langt væk fra undervisningen, langt væk fra vores skoler, som bestemmer, hvad der skal ske. Nu bliver vi nødt til at gå ind og markere os langt stærkere. Det håber jeg på, at vi kan med udgangspunkt i det fantastiske sammenhold, vi har haft. Tusind tak for jeres opbakning. Det betyder utroligt. Nu går jeg lige ind og fortæller beskæftigelsesudvalget, hvordan lovforslaget ikke diskussion.